Ja, vi er for at se på solnedgangen. Jeg vil gerne fortælle om solnedgangen. Vi finder en solnedgang sted hver dag. Samtidig er den godt nok skjult bag tæt tæppe af skyer. Men den er der alligevel. Den er bagved så. I dag er den brudt frem. Solnedgangen. I et nærmest bibelsk billede. Nu går den jo ned. Nu begynder den at blive spændende. I det hele taget er solnedgangen utrolig lunefuldt foretagende. Man kan ikke regne med dem. Det eneste, man ved, det er, at de er forskellige. Man kan være heldig, og man kan være uheldig. Jeg tror, den bliver meget god. Jeg synes, skyerne ligger rigtig godt. Jeg tror, den vil komme i en rimelig god klassificering, den her solnedgang i aften. Det er også det helt specielle ved solnedgange, at de forældes hele tiden, imens de foregår. Eller beskrivelsen af dem forældes. Altså det, man har set for et sekund siden, det er væk. Det ændres. Hele tiden ændrer den sig. Og en solnedgang, som for lidt siden måske kunne se lidt banal ud, lidt ensformet ud, men nu kommer den ned og gør noget nyt ved det der landskab, bjerglandskab, som de nederste skyer har lavet derovre på den anden side, som om det er på den anden side af havet, at der er et land, et mystisk land. Nu kommer solen til syne igen, simpelthen fordi skyranden er uens højde. Det er jo et raffinement. Det er noget, som giver den her specielle solnedgang kvalitet, en særlig kvalitet. Tegningerne bliver tydeligere og tydeligere, de der bjergformationer, det der meget mærkelige paradisiske landskab. Ja, det er jo helt magisk faktisk. Et magisk øjeblik lige nu. Og når man så kigger opad nu, ja, så kommer der en fantastisk lys på skyerne, som ligger, som man har overset indtil nu, men som er deroppe, og som er, altså bliver tegnet ind på himmelrummet, om man så må sige, på det sejl, der er spændt ud der, det der, som den blå farve får jo også nu virkelig karakter. Selve himlens blå farve, det er et helt fantastisk skuespil nu. Den her solnedgang har udviklet sig langt over forventning, vil jeg sige. Langt over forventning. Den kommer ret højt op på min liste. Opmærksom på solnedgangen, at den foregår.